Vi skal se på differentiation af sammensat funktion. Og en sammensat funktion, som for eksempel h af x her, det er sådan en, der skrives g af f af x. Det vil sige, at funktionen f af x er den indre funktion til g af x. Den står der, hvor vi normalt bare vil skrive et x. Når man differentierer den, så får man h mærke af x er lig med g mærke af x, g mærke af f af x. Det vil sige, den ydre funktion differentieret med den indre funktion udifferentieret, og så ganget med differentialet til den indre funktion. Og måden man viser det på, det er trætrinsreglen, det er vi vant til. Vi opstiller først sekanthandlingen for h. Sekanthandlingen for h, den er altid h af x0 plus delta x minus h af x0 divideret med delta x. Det vil sige, at vi låser til et fast punkt, og så kigger vi på sekanthandlingen i forhold til det faste punkt. Og da funktionen hedder g af f af x, så vil h af x0 plus delta x, det vil være g af f af x0 plus delta x. Og så kommer der et minustegn, og så står der h af x0, det vil sige g af f af x0. Og så laver vi en omskrivning her. Vi skriver f af x0 som y0. F af x0, vi kan tænke det på det som en y-værdi. Og så skriver vi f af x0 plus delta x som y0 plus et eller andet ekstra stykke i et y. Det bliver det jo formodentlig. Og så regner vi videre her. Så det vil sige, at vi skriver f af x0 plus delta x som y0 plus delta y. Så der kommer til at stå g af y0 plus delta y. Og så kommer minustegnet. Og så skriver vi g af, i stedet for f af x0, y0. Og for at komme videre herfra, så indfører vi det, man kalder en hjælpefunktion. En hjælpefunktion, det er en, der skal gøre udregningerne nemmere, men som hverken bruges i starten eller i slutningen. Den skal bare gøre det nemmere undervejs. Den her hjælpefunktion, den kalder jeg p, og variablen der hedder delta y. Det vil sige, det er delta y, vi kan variere. Og den skal simpelthen være udtrykket, vi har i tælleren her, men ikke divideret med delta x, divideret med delta y. Det vil sige, den er differenskvotienten for g i punktet y0. Og det skal den være, så længe så længe delta y ikke er 0. Fordi hvis delta y er 0, så må man selvfølgelig ikke dividere med 0. Men vi ved, at når delta y går mod 0, så går den her mod g-mærke, så derfor sætter vi den til g-mærke, når delta y er 0. Ved den her omskrivning med hjælpefunktionen, så kan vi undgå at komme til at skrive noget, hvor det ser ud som om vi dividerer med 0 her. Og så skal vi lige lægge mærke til, at udtrykket i tælleren heroppe, det er det samme som udtrykket i tælleren her. Det vil sige, at hvis vi ganger vores funktion p af delta y med et delta y, så har vi ikke længere noget delta y i nævneren her. Det vil sige, at den tæller, den kan skrives som p af delta y ganget med delta y. Og nævneren er stadigvæk delta x. Og nu laver jeg lige en omskrivning for, at det skal blive nemmere at forstå, hvad der står. Nemlig p af delta y rykker jeg ud foran, og så står der delta y divideret med delta x i en egen brøk ved siden af. Den er ganget på. Og så husker vi, at delta y, det var jo noget, der kom fra vores funktion f af x her. Og der kan man se, at hvis vi tager det nederste udtryk her, y0 plus delta y, og trækker det øverste udtryk fra y0, så er der kun delta y tilbage. Så det vil sige, at delta y er f af x0 plus delta x minus f af x0. Og det skriver vi på delta y's plads hernede. Så der kommer til at stå p af delta y ganget med f af x0 plus delta x minus f af x, det var delta y, og så divideret med delta x. Og det her, det kan vi kende, det er nemlig differenskvotienten for f. Og vi lægger mærke til, at altså p af delta y, så længe delta y ikke er 0, så er det differenskvotienten for g. Så hvis vi nu lader delta x gå mod 0, så kan vi se, at differenskvotienten for f, den går mod f mærke af x0. Og hvis delta x går mod 0, så kan vi se, så går f af x0 plus delta x, den går mod x0, f af x0. Det vil sige, det her udtryk går mod det der udtryk, og det vil sige, så går delta y også mod 0. Så det vil sige, det her, det medfører, at delta y går mod 0. Og hvis delta y går mod 0, så går det her udtryk mod g-mærke. Så det der, det kommer til at gå mod g-mærke af y0, og her står der et gangetegn. Og den oprindelige
differenskvotient, den går mod H mærke af x0. Og så mangler vi lige at konstatere, at y0 her, det var det samme som f af x0. Så det, der står her, er g mærke af f af x0 ganget med f mærke af x0. Og så kan vi lige ende med at konstatere, at det forudsættes, at g og f er differentiable funktioner. Det vil sige, at det her x, som er vilkårligt valgt, det må vælges for hele x-aksen, eller det må vælges for hele definitionsområdet. Så vi har altså lov til at sige, at h mærke af x er lig med g mærke af y gange f mærke af x, som er det samme som g mærke af f af x gange f mærke af x. Og så er det vist.